foran os, så skifter deres far hele vejen til det nye bycentrum, Kongens Nytorv. Samtidig så ønskede han, at sømændene kunne bo her langs med kaj i grænsen af og når der kommer sømænd, ja, så kommer der også en sømandsskib. Der har en hel masse glæde, som jeg skal vi over her i Låne. I dag er det skal stå så skal jeg lige sige til dem, der sidder udenfor, at man selvfølgelig skal passe på hovederne, når der kommer broer. Især i den her bro, for det er den laveste på turen. For the ones sitting outside, please mind your heads and stay seated when bridges are coming, because we have high tide today. This one is the lowest bridge on the shore, so please stay seated. Especially you, sir. Can you and I'll get you? Yes,